Hej med jer, DDB's Ladies and Gentlemen, den her igen med endnu en video. Det er sådan, at jeg lavede jo her sidste gang en top 5 for, hvordan man skulle gøre sit vandfald vinterklar. De videoer her laver jeg til dem, som har mod på at lade deres vandløb og vandfald løbe hele vinteren. Ja, efteråret, foråret, faktisk hele året rundt. I forhold til, at der er nogen, de vælger at sige, at de vil lukke ned for det. Og det kan man også sagtens gøre, men jeg synes, det er fedt at bare lade det løbe. Sidste gang, der lavede jeg en top 5 over, hvad man skulle gøre klar til det, og nu har jeg i røven af den top 5 her valgt at lave en med nogle praktiske tips også, sådan at den sidste video ikke blev for lang. Tip 1 til, når man nu lader sådan noget her køre, og det er i det her tilfælde jo vores vandfald herhjemme, mig og wifis vandfald og vandløb. Første tip er, her til efteråret, der falder rigtig, rigtig, rigtig mange blade ned, som kommer rundt omkring fra træer, buske osv. Rigtig mange af dem vil havne nede i ens system. Der kan man selvfølgelig gøre det, at man hver dag går ud lige at holde øje med det, eventuelt fisker op, hvis der er nogle blade. Der er også nogle, ved jeg, der for eksempel hernede, hvor, hvis vi ved vores smalle sted, der kan man designe sådan måske en lille flad træplade med et lille net på, og det kan du så sætte hele vejen over her, sådan at alle de blade, der ryger ned, dem kan du så meget nemt gå ud hver dag og lige fjerne. Så er der også nogen, der vælger på deres vandløb eller deres sø at lægge henover, sådan at de har et net henover det hele, og når at alle bladene er faldet ned, så vælger de at fjerne nettet igen, og ja, så kan man sige, så har du mulighed for, at der kommer så lidt blade i som overhovedet muligt. Men et net, eller sådan en lille en, der sidder hele vejen over dit vandløb, eller bare generelt hold lidt øje med det, at der ikke ryger for mange blade ned, og dem, der ryger ned, tager dem op med enten hænderne eller et fiskenet. Det vil i hvert fald være en god idé. Mit praktiske tip nummer 2 var også et tip, jeg nævnte sidste gang, og det handler egentlig bare kort om, sørg for at fylde vand på dit system. Lige når efteråret er der, så kommer der som regel en masse vand ned, det vil sige, ofte så oplever man også, at der er masser af vand på systemet. Men når den første frost begynder at sætte ind, så gør dig selv den tjeneste. Tjek dit kar, tjek vandstanden, sørg for, at der er fyldt så meget vand på som overhovedet muligt. Fordi at når tingene begynder at fryse, så er det ikke alle, der kan fylde på. Og den vil selvfølgelig bruge noget vand, når det begynder at fryse. Så det er i hvert fald praktiske tip nummer 2. Praktiske tip nummer 3, og det er lige så meget lidt info. Der er nogen, der vælger at gøre det, at de lukker helt ned for deres system om vinteren. Jeg synes, når isen begynder at komme, og det danner forskellige iskrystaller rundt omkring, og isskulptur, som jeg også kalder det, rundt i dit vandfald, det er så sindssygt smukt at følge med i. Og hvis man gider at holde lidt øje med det hver dag, og holde lidt øje med vejrudsigten i forhold til, hvor koldt det bliver i dit område, jamen, så kan du også med god samvittighed lade det løbe. Skulle du så vælge at være en af dem, der siger, at du vil lukke helt ned for det, jamen så vil min anbefaling være, hvis du har et dybt nok kar, og du har renset din pumpe det, så kan du godt lade den være i, men ellers så tag din pumpe op, og så tag den ind, sørg for at rense den godt af, inden du tager den ind, fjern hvis der er kalk og så videre, men tag den ind, og så lad den ligge indtil du føler for igen til foråret og tage den ud igen. Et praktisk tip, jeg virkelig, virkelig gerne vil have slået igennem her, det er egentlig, at hvis det er, at du føler dig tvunget til om vinteren at slukke for din pumpe, så lad være med at dagen efter bare gå ud og tænde den igen, bare fordi det måske lige pludselig er plus 5 grader, så betyder det altså ikke, altså hvis det om natten har været frostgrader, at det hele bare kører. I mit tilfælde her, der har jeg jo en slange nede for mit system af nede i karret her, som går hele vejen op her, op til toppen herop, og kommer ud herop inden under den store sten, hvor den her fine efeu, den efterhånden er ved at vokse fint ud over os her. Sidste år lod jeg det hele løbe. Det gør jeg hver år. Og jeg har haft det her i mange år efterhånden. Jeg ville så tænde det igen sidste år. Og jeg vidste godt, at det kunne give et problem, fordi det havde frosset om natten, og det gav et problem. Et kæmpe problem. Hele den slange, der var under jorden her, den var frosset til. Jeg måtte stoppe med det samme igen. Så hvis du nu dagen efter, eller nogle dage efter, når du synes, du føler, det er ved at tøge op igen, går ud
og tænder for din pump, så vær klar ved kontakten til ligesom at slukke for den med det samme. Hvis der ikke kommer fuld vandflow på, så risikerer du simpelthen, altså din slange den er frosen til, og du kan risikere, at den flækker og revner osv., og det er bare mega træls at skal stå til at lave det om igen. Så et godt råd, hvis du slukker for dit system en vinterdag, og regner med, at du kan tænde igen dagen efter, så kan du ikke. Så slukker for det, så lad det være slukket, indtil du er helt sikker på, at du kan tænde for det igen, og det kører fint igen. Tip nummer 5. Når det nu fryser til hernede, og der snakker vi egentlig om, her sidste år, da jeg valgte at slukke for det. Det er et eksempel, jeg kan give, da jeg valgte at slukke for det hele her. Hvis det hele hernede, det fryser fuldstændig til hele vejen ned, og du kan se, at vandet løber fint ind under isen, og du kan se, at det løber ned i dit kar, og der er masser af vand på, jamen så behøver du egentlig ikke gøre meget mere ved det. Der er nogle mennesker, der har tendens til at synes, det er sjovt at brække isen i stykker. Det må man for guds skyld aldrig gøre. Hvis det hele er frosset til, så er det som regel altid oven på vandet, og vandet har fundet en vej ind under isen. Hvis man så begynder i sådan et lille system som det her at brække isen i stykker, så kan du risikere, at vandet lige pludselig flyder oven på isen. Men hvis vandet så ikke kan finde vej ned til der, hvor pumpen er, ned i karret, så risikerer du bare, at vandet løber ved siden af hele dit system og ud i dit bed eller et eller andet. Og så risikerer du altså, at din pumpe løber tør for vand lynhurtigt. Og hvis du så ikke har opdaget det, fordi du går ind og sidder med en varm kop kakao med flødeskum og en lækker nybagt bolle, så risikerer du simpelthen, at din pumpe brænder af. Og det er jo mange gange 2, 3, 4.000 kroner, der brænder af, fordi man har valgt at købe en lidt dyrere pumpe. Så lad være med at brække isen i stykker, fordi man synes, det er hyggeligt. Sørg for at bare lade vandet glide indenunder, så længe det kan. Det plejer altså at gå meget, meget bedre på den måde. En god ting er, at hvis du nu har ladt dit system køre hele vinteren, når du så når til foråret og det, så vil der jo 100% være sikkert nok rådne blade og så videre, små pinde, kvister og så videre, der røgt ned i dit system. Det kan være, at de har fundet vej ned til din pumpe også. Jamen så vil jeg anbefale at gøre det, at du lige gør det, altså forårsklar. Selvfølgelig sørg for at fylde vand og det på. Sørg igen for lige at tage din pumpe op, og så gør den klar, sådan at der ikke er alle mulige blade og alt muligt, der sidder fast i den. Det kan være mange ting. Det kan også være, hvis man har frøer eller andre små dyr. Hvis de så for eksempel er faldet igennem isen og røget ned til din pump, og er druknet og sidder i klemme dernede, jamen, så er det en god ting lige at få taget det hele op. Sørg for lige at få det renset af. Så kan du putte den i igen og starte dit system igen, og så kører det bare. Så vil jeg sige tusind tak, fordi I så med. Husk at abonnere på min kanal. Husk at give den et like. Husk at trykke på den lille klokke. Ding ding. Så bliver I notificeret, når der kommer en ny video. Jeg håber, I fandt den her video her nyttig. Det er min tip til jer derude. Der er folk derude, som sidder og har gjort det her i mange år. De ved, hvad jeg snakker om. Der er sikkert også folk, der gør det anderledes, end jeg gør det. Det her det er min personlige mening. Det synes jeg, man skal gøre inden. Det kan være, at der er et tip derude, som der er en, der har til mig også, fordi jeg har glemt at nævne det. Skriv det endelig ned i kommentaren. Har du nogle spørgsmål, skriv en kommentar. Ellers så ses vi bare lige pludselig til en ny video. God dag, god aften. Hej med jer.